Vi er klar. Okay. Så, 1, 2. Det er aldrig nogensinde i mit liv. Lige der ham der Elvis, eller hvad fanden er det, der har det der og jeg har også en jamen, det er det. Eller den der så, hvad nu de hedder, cartoons, eller et eller andet. Kan du huske dem? Jeg har Johnny Bravo. Ja, Johnny. Der var den. Det var flot. Ej, hvor er det fint. Jeg burde bare lige have resten der også, men det går. Ja. Jeg tror, jeg tager byen nu. Så er jeg får opmærksomhed. Jo. Lige op. Ikke så meget.